God aften. I går jeg har lavet en lille video på 10 minutter. Jeg snakker kun på arabisk. Og jeg har sagt til alle sammen, jeg vil bare lave en anden video i dag på den anden sprog, på dansk sprog. Jeg kan bare snakke dansk, jeg kan bare snakke engelsk. Nu er det klokken 17. 37 minutter. 17 og 37 minutter. Snart er det klokken 18. I går jeg var snakker på arabisk på kun en spørgsmål til alle sammen mennesker, til politi, til rådgivning og social worker og kommune og nu kan I hjælpe advokat, kirker, egyptiske kirker, danske kirker, lige meget hvem han kan bare hjælpe. Det første gang jeg har lavet bare en dansk video, som det her, men som vi snakker sammen flere gange, og jeg laver flere videoer. Jeg har flere operationer. Det første operation, det var på min nakke. Det var på min ryg. Jeg fik en 3 gange operation på min ryg. 1 gang operation på min nakke. 1 gang operation på min benet, venstre benet. Jeg har faldet på toilettet 4 år gammel på aften, på påskeaften. Det var en stor operation. Jeg sidder på kørestol. De prøver at drille mig på masser af forskellige ting. Jeg har stillet en spørgsmål til politi. Jeg var på politistation flere gange. Jeg har ringet til politistation flere gange. Jeg bor på Gentofte. Lommevej 339, Stund 328 Gentofte. Jeg melder flere sager til politi. For flere end 12 måneder nu. Snart det bliver 14 måneder. Jeg har så mail sendt fra min telefon til Gentofte politistation. Jeg var selv mere end 6-7 gange til politistation og laver rapport på politistation. Jeg var på politistation cirka 14 dage siden og snakker med en mand på politistation. Jeg vil gerne bare alle rapporter og alle den journalnummer på den sag, jeg har kørt på samme politistation, samme politi. De siger, at vi kan ikke finde den her journalnummer, vi kan ikke finde den sag på systemer, vi kan ikke finde noget på computer eller på den systemer. Og det var mærkeligt. Vi kan ikke finde bare min alle den meldte til politi, alle rapport til politi, eller alle de sag. Jeg har givet et lille eksempel. Hvis vi går på Egypter til politistation og laver bare rapport til de, nu stjæler mig, eller bare nu han driller mig, eller nu han har bare styrker min biler, eller nu han har bare ramt mig på en masse forskellige ting. Men de kan ikke, de normalt, de giver bare første ting til mig, efter jeg laver den rapport, din journalnummer. Jeg skal have din journalnummer, så jeg giver min advokat. Jeg skal have din journalnummer, så jeg giver til min forsikring. Jeg har forsikring, jeg betaler for hele mit liv forsikring. Hver måned næsten 1000 kroner forsikring til bil, til hjem, til min barn. Forsikring til mig, forsikring. Jeg har ikke forstået, hvorfor. Hvorfor de går rundt hele tiden. Jeg skal have nu. Hjælper mig. Og ringer til mig på telefon 91 92 75 01. Og siger til mig, hvorfor politiet har gjort det her med mig. Jeg har flere gange sammen med politistation. Jeg snakker med politistation. Jeg har flere gange lavet rapport til politistation. Jeg har flere gange lavet meldte, hvad har det gjort til mig på min bil? De ramte min bil. De styrker min bil. De får masser af skatter på min bil. Jeg ringer til min forsikring. De siger bare, kontakt politi og giv mig din journalnummer, så vi kan hjælpe dig.
Flere gange ringe til politiet, de kan ikke hjælpe mig. Flere gange jeg skal spørge dem politiet, de kan ikke give mig den journalnummer. I går jeg snakker med min danske kirke, jeg giver hende samme spørgsmål. De siger, jeg kan ikke hjælpe dig med den her spørgsmål, men jeg ved ikke, hvem kan hjælpe dig. Så jeg bare kontakter din advokat og snakker med en advokat på grund af den her historie. Mine spørgsmål til alle sammen. Jeg bor her mere end 20 år på Gentofte. Hvis jeg går til politistation, men det samme dag, jeg skal have din journalnummer, de sender til mig. Din journalnummer betyder på arabisk, din say-number, بالعربي, hvad vi siger på arabisk, رقم المحضر. Det er normalt. Jeg prøver at få noget hjælp af mig. Nu forstår mere end mig. Jeg snakker med Gentofte Kommunes handicap social worker. Jeg snakker med min egyptiske kirke. Jeg har sendt alle mail og alle rapporter fra politiet til egyptiske ambassadør. Min advokat han har alle mail også fra politiet og hvad jeg sender til politiet. Min advokat han har alle mail. Min onkel han har også alle mail. Jeg har min onkel han bor her mere end 4 år, min far over. Mere end 4 far over. Jeg prøver at få noget hjælp af mig. Jeg prøver at få, jeg snakker flere gange. Masser af gange, jeg snakker. Jeg skal have noget hjælp af mig på denne spørgsmål. Hvorfor politiet kan ikke hjælpe mig? Hvorfor politiet bare gemmer den her sag? Hvorfor politiet vil gerne ikke køre den sag på ret? Jeg venter til mandag. Jeg vil kontakte min advokat igen. Og jeg hører, hvad han siger, advokat. Jeg vil bare lave flere video. Jeg har ikke banker fra nu. De siger til mig, de vil bare lukke min telefon. De lukker bare internet, de lukker alt muligt. Jeg er ligeglad, jeg er ikke banker. Hvis de lukker min telefon, de lukker internet. Jeg går på vej, jeg åbner wifi, jeg laver video på vej. Jeg har ikke banker fra nu. Jeg hedder Nader Samir Girgis. Jeg bor på Lombivej 339 C, stund 328 Gentofte. Min telefonnummer 91 92 75 01. Jeg prøver for hjælp. Jeg har sagt flere gange, mine spørgsmål til alle politimænd, hvorfor politiet kan ikke hjælpe mig, efter jeg kører flere gange, laver rapport til politiet. Og melder sag til politiet. Jeg skal have den journalnummer fra politiet, station på Gentofte. Hjælper mig, alle politi på Danmark, ikke kun på Gentofte, alle politi på Danmark. Jeg skal bare give mig et spørgsmål, eller ringe til mig på telefon 91 92 70 01, og sige til mig, hvad skal jeg gøre sammen med politistation på Gentofte. De prøver at drille mig på masser af forskellige ting. Jeg prøver for hjælp. Tak for i dag, og tak for aften. Tak for give mig svar snart muligt. Som jeg siger til dig, jeg siger til alle sammen, jeg vil bare ringe igen på mandag til min advokat, og jeg giver ham samme spørgsmål. Banke tak, undskyld hvis det gælder alle sammen, eller hvad jeg siger noget dårligt, jeg prøver at ikke sige noget dårligt, men rigtig god aften, og god weekend til alle sammen. Tak for i dag.